her. Kasper er blevet farlig. Hvem er det? Hvem er det? Du må ikke grebe mig. Hvad er der? Du må ikke komme tættere. Hvad er det vejen? Hvad er det vejen? Bare glem bare drøm. En drøm? Det forstår jeg ikke, hvad du mener. Hvad er det, du drømte om? Glem det. Okay. Kan du ikke gå, Kasper? Hvorfor det? Hvad er det vejen? Gå nu, Kasper. Okay. Ja. Han er stadigvæk farlig. Hvordan skal jeg lade mit hår? Sådan her. Eller sådan her. Nej, det kan. Eller det er sådan. Det er bedre. Sådan her. Hvorfor sagde jeg til Kasper, at han skal gå? Han er jo min ven. Jeg skal gå over til Kasper og sige undskyld. Lad mig gå hos Kasper. Uffe, jeg glemte at lukke døren. Endelig er jeg der. Hvem er det? Det er mig, Leon. Kom indenfor. Wow, det er fedt. Hvad vil du nu? Jeg vil bare sige undskyld, fordi jeg satte mig ud af mit hus. Det skulle du ikke have gjort, Leon. Må jeg gerne sidde, Kasper? Ja, selvfølgelig. Det er dejligt. Ja, ikke? Dit hus er flot, Kasper. Tak. Skal vi ud af dig, Kasper? Okay. Så kom, lad os gå ud nu. Okay, Kasper. Okay, kom, lad os gå. Okay. De holder fest derinde. Hey, du må have lukket døren. Okay, du bliver bare, jeg går derhen og lukker døren. Ja, okay. Jamen, ja, det er svært, det der. Hold det der kæft. Det var idiot, ja, det ved du også. Det ved jeg også godt. Hej. Hej igen. Kom. Kasper, det kommer til at regne. Skal vi regne? Ligesom 3 plus 3? Skal vi lade det? Nej. Hvad mener du? At det er ligesom, det regner vand. Nå, det skal regne nu, mener du? Nå, okay. Ja, vi skal hjem nu. Ja, vi skal gå tilbage, siger os. Kom, lad os gå. Kom. Skal vi gå hjem hos dig eller mig? Smart, det er flot, ikke? Okay, ja. Jeg vil sidde her. Jeg sidder lige der, jeg skal sove. Ja. Kasper, nu tager jeg hjem. Okay. Vi ses i morgen så. Okay, vi ses i morgen, Kasper. Og luk døren efter dig. Okay. Hej. Hej. Nu skal jeg sove. Jeg skal lige slukke lyset. Jeg savner dig, seng. Jeg skal også slukke lyset. Jeg skal nok dræbe dig, Kasper. Jeg skal nok dræbe dig.
i stykker. Jeg tror nok, at man skal gøre det herfra. Der. Når jeg kommer til at se Kasper, så dræber jeg ham.